sidder ikke sådan og snakker sammen. Vi kan sidde 5 mennesker i sofaen med hver sin telefon, ikke? Og jeg gør det jo også selv. Ja. Men jeg vil sige, at de kan godt finde ud af at være sammen med andre og hygge sig og spille og bage og læse bøger. Eller... Ja. Så det er ikke sådan, at det andet er gået fløjten. Jeg synes, det skulle være 50-50. Hvorfor synes du det? Fordi jeg er jo vokset op i en generation, hvor vi ikke havde alt elektronik. Og jeg synes, det var dejligt at være ude i naturen. Ja. Og tænke på, at der er mange unge mennesker i dag, der bliver overvægtige. Sådan noget. Ja. Så vi skal ikke sætte elektronikken tilbage. Det er det, der er fremtid i. Men der er også fremtid i at være ude i naturen, synes jeg. Ja. Der er plusser og der er minuser. Altså, det har aldrig været lettere at underholde børn, end bare de at stikke det med en iPad, men de mangler selvfølgelig en form for læring, som vi andre har haft. Jeg ved ikke rigtig, hvad det kommer til at betyde på længere sigt, men jeg synes, at det er dårligt, at man ikke leger fysisk mere på samme måde som før. Jeg kan godt mærke, at mine piger de skriver slet ikke, som jeg har skrevet. Nej. Der er mange ting. Altså bare det, jeg synes ikke, de holder ordentligt på en blyant heller. Altså, så det synes jeg er lidt sørgeligt. Altså, Ja. Hvad med, at lommeregnerne regner det hele ud? Og sådan noget, man ikke lærer ordentligt at regne? Ja, det kan man også godt synes, der er alt for mange hjælpemidler i dag. Ja. Så de mister den der evne til at kunne regne det ud selv, ikke? Ja. Det synes jeg. Ja. Nå, det tror jeg ikke. Hvorfor tror du ikke det? Fordi at uanset hvad, så vil det hvad skal man sige, teknologiske fællesskab, man skal sige, det vil aldrig kunne veje op for at sidde over for hinanden. Og det behov tror jeg, at mennesker altid vil have. At man har et behov for at være i nærheden af hinanden og have det nærvær og den omsorg og sådan de der, jeg ved ikke, man kan sige energier, men der opstår et eller andet mellem mennesker, når de er sammen. Ja. Og det tror jeg aldrig nogensinde teknologien kan veje op for. Det tror jeg ikke. Nej, altså, og hvorfor? Tror vi ikke på det? Jeg tror ikke på det, fordi der er altid sket så meget gennem tiderne, og nu er det sådan, det er. Ja. Ja, nu er det bare Men sådan. I tror ikke, at man lige så stille alle kommer ligesom ind i sin egen lille Nej, verden? det tror jeg bestemt. Vi kan ikke undlade en liv flokdyr og vil gerne være sammen. Og... Lige pludselig kommer man ud af det igen, så det bliver sådan mere med måde. Ja. Ja. Jeg tror ikke, de er ved at gå i fare, men der er en stor tendens til, at vi måske bliver lidt asociale. Ja. Jeg har en ven, der siger, at Facebook og Twitter og det er de asociale medier, så det passer jo meget godt. Ja. Jamen, man kan sige, at vores lille... Ja, det er jo meget svært, fordi det går begge veje igen. Globaliseringen er jo blevet meget, eller verden er blevet mindre, men lokalsamfundet er blevet meget større. Ikke? Du har mulighed for at snakke med hele verden, så det bliver en meget afstumpet og lille afsondret verden, man lever i. Men på samme tid har du mulighed for at kommunikere til hele verden. Så altså, hvad skal man sige, der er nok ikke så meget personlig interaktion, som der har været før, men dog alligevel over medierne. Så... Nej, egentlig ikke. Det er jo det, der er fremtiden. Måske i et eller andet omfang. Altså meget kontakt kan man jo man kan få meget kontakt hjemmefra, altså ved at sidde på Facebook eller med sin telefon. Eller sådan. Men, så på den måde kan det da godt være, at man vil være lidt mindre sammen. Det skal jeg ikke kunne sige, men som jeg sagde før, jeg tror stadigvæk, at folk de vil have behov for at ses og mødes og være sammen. Give et kram og sidde i en sofa og bare hænge ud, uden man måske siger noget. Det tror jeg ikke, at vi kommer til ikke at have brug for. Ja, meget. Kan I komme med nogle eksempler på, hvordan? Jamen, jeg synes generelt, der er nogen, der er alt for meget på, altså har deres telefoner i sig hele tiden. Ja, og det er bare lige for meget. Så man ikke er til stede med dem, man er sammen med, men man lige skal svare på alt muligt andet sammen. Ja. Nej, vi har en fast regel, der hedder, at der er ikke nogen elektronik om aftenen. Nej, ikke nødvendigvis. Det kan provokere mig, hvis hun sidder og sms'er, eller hvis vi er midt i en samtale, skal jo lige eller snakke 20 minutter. Ja. Men at den ligger der, provokerer mig ikke nødvendigvis.